Praktikforløbet har været en utrolig givende oplevelse. For mig startede den allerede i december med at blive inviteret med til firmaets julefrokost. Så da jeg startede op her, så var der allerede en masse kendte ansigter fra en afslappende situation. Jeg hedder Silke. Jeg læser til datamediker, og jeg er i praktik hos NTT Data Business Solutions. Personligt tror jeg, at jeg er gået meget fra at være meget usikker på det, jeg kunne, og tvivle på det, jeg giver til et team, til at nu har jeg nogle teammates her, som er virkelig gode til at rose mig og virkelig gode til at udfordre mig. Jeg startede ud med en uge, hvor jeg fik rigtig meget hjælp til at sætte op og alt muligt. Og så ugen efter det, så fik alle mine kollegaer at vide, at nu må de ikke hjælpe mig mere, jeg kunne godt selv. Og lige til at starte med, så kunne jeg bare mærke, åh, hvad gør jeg? Og så da den uge var færdig, så var jeg bare så stolt og glad, fordi jeg kunne jo godt alle de her ting. NTT Data er et kæmpestort firma. De har afdelinger over hele verden. Det jeg sidder i, det er det, der hedder innovation. Så vi laver alle de kreative, spændende ting, som jeg synes er rigtig fedt. Vi har projekter med Lego, vi har projekter, hvor vi bruger de her machine learning-modeller til at komme op med nye, kreative måder at løse problemer på. Jeg er færdig med praktik om 2 uger, og så har jeg allerede nu fået tilbudt en kontrakt som studentermedhjælper. Så jeg fortsætter hos NTT helt til sommer i hvert fald, og så håber jeg, at jeg får lov til at blive efter det også.